Det er som om sommeren har lagt sig som en dyne over hele landet, og både græsset og pigerne er begyndt at smide toppen. Velkommen til det første havemagasin, der tager haveinteresserede teenager alvorligt. Vi skal lege. Vi skal blandt andet bruge sådan en her. Med andre ord, velkommen til havemagasinet Baghaven. Så stopper du det der, du. Ja, så er det blevet tid til beskæring af træer. Og det kan ikke siges tit nok. Man kan jo godt gå grundigt til værks, og der er det altså med at simpelthen komme helt ind og få fat om roden på de her ting. Og det er jo noget, der skal gøres. Ja, i hvert fald op til en 5-6 gange om året kan man da roligt bare sørge for at komme helt tæt på de her. Det er jo af den såkaldte Furibunda-type. Noget af det, jeg synes, der er sjovest om sommeren, det er at spille croquet. Det er altid... Det er sjovt at spille croquet, fordi at man kan... Sluk det der, mand! Sluk! Jeg sidder og spiller croquet, jeg har bygget baner og alt muligt. Hvad er det med dig? I stedet for at måske gå rundt og fjolle, skulle du prøve at tænke på, hvad det er, man egentlig går og spiller på. Det er græs, det kan jeg da godt se. Det er en skønsom blanding af forskellige græssorter. Der er lidt... Hvad så? Det er græs. Jeg kan da godt spille på græs. Der er lidt mælkebøtter, som man... Tæl ordentligt, hvad er det med dig? Noget, man også måske skal huske i den forbindelse, det er jo, at der er en lille fingerregel, når man handler om at slå græs med sådan en som den her. Hvad er det? Det er nemlig sådan, at hvis græsset er længere end ens kønsbehåring, så er det faktisk tid til at komme i gang med græsslåmaskinen. Prøv lige at vente lidt. Så. Så er der jo et godt stykke vej nu, Lars, ikke? Står der ikke og pisser på græsplænen, vel? Nej, det gør jeg ikke. Noget af det, der er allersjovere som sommeren, det er at spille croquet. Og man kan spille på så godt som... Hvad søren? Ja, du får en lille godte ting der. Det er ikke lige... Kunne du ikke tænke dig sådan at komme med ud og sådan... Spille noget croquet eller sådan? Tak, jeg interesserer mig ikke så meget for mænd. Jeg ved ikke, om du ved det, men noget af det, jeg lægger allermest vægt på i min have, det er en regnmåler. En hvad? En regnmåler som den her. Ja. Og den er jo for det første rar at have, så man kan se, hvor meget regn der er faldet i måneden. Ja, men omvendt, så er det jo også frisk, når man måske har knoklet en hel dag i haven. Så er det her jo det friskeste vand fra oven, kan man sige det sådan. Det, som jeg finder rigtig morsomt, det er at arrangere sækkeløb. Det kan man godt gøre alene. Pas på, jeg hopper. Hej. Der er utrolig mange mennesker, der har problemer med alt for meget ukrudt i deres græsplæne. Men jeg er for eksempel ikke bleg for at bruge gift, når det handler om at bekæmpe det. Og det kan man altså gøre ved at fylde sådan en her op med gift. Det eneste, man skal passe på, det er selvfølgelig, at man må simpelthen ikke få det på hænderne eller huden. Så nu er det altså ved at komme væk. Det er så sjovt, nej, sådan en haveballer. For fanden, hvor det brænder med det. For satan! Og den sidste rovs over her. Og på den måde kan man altså beskære stort set alle former for buske, træer, fauna, hække, stokroser og hvad ved jeg. For satan, det gør. Tilbage er der kun at sige.